Jeg må undgå, at Madame Pomfrey ser mig. Det er Hermione. Hvad er det, hun har? Det er en seddel med hendes egen håndskrift. Her er, hvad der står. Af alle de gruopvækkende bæster og monstre, der strejfer om i vort land, er ingen så dødsens farlig som basilisken, slangernes konge. Denne slange, der kan vokse til gigantisk størrelse og leve i hundredvis af år, er født af et hønseæg og udklækket af en tudse. Bortset fra sine dødbringende giftige hugtænder, har basilisken et frygteligt blik. Enhver, der fanges af blikket, vil lide en øjeblikkelig død. Edderkopper flygter fra basilisken, fordi den er deres dødsfjende. Basilisken flygter kun ved lyden af en galende hane, der er livsfarlig for den. Men hvordan kommer basilisken rundt her på stedet? En kæmpe slange! Nu må du have set den. Vandrørene, Ron. Den har benyttet sig af vandrørene. Jeg må have hørt den stemme inden fra væggen. Den pige, der døde. Aragog sagde, at hun blev fundet på et toilet. Hvad nu, hvis hun aldrig forlod toilettet? Hvad nu, hvis hun stadig er der? Du tror da ikke? Ikke hulken og hulda? Indgangen til hemmelighedernes kammer. Hvad hvis den er hulken og huldas toilet? Alle elever skal vende tilbage til deres kollegiers sovesale med det samme. Alle lærere indfinder sig på lærerværelset. Omgående, hvis I vil være så venlige. Åh nej, ikke endnu et angreb. Ja, der har været endnu et angreb, det værste hidtil. Denne gang er nogen forsvundet. Det var Ginny Weasley, og endnu en meddelelse var efterladt på væggen. Der stod, hendes skelet vil ligge i kammeret til evig tid. Nu må Hogwarts da uden tvivl lukke. Professor Smørhår havde fået til opgave at redde Ginny. Men Ron og Harry var ude af sig selv af bekymring. De måtte gøre noget. Skynd dig, Harry! Vi må redde Ginny! Vi må have en plan. Jeg går til hulkende hulters toilet og prøver at finde indgang til hemmelighedernes kammer. Og jeg går i stedet for at finde Smørhår. Det skulle ikke undre mig, om han er i færd med at luske sig bort fra Hogwarts. Klasselokalet for forsvar mod mørkets kræfter. Spørg dig, hvordan du døde. Du er den første, der har spurgt mig om det. Jeg døde i denne bås. Jeg husker det så tydeligt. Døren var låst, og jeg græd, fordi Olivia Hornby havde drillet mig på grund af mine briller. Så hørte jeg nogen komme ind. Der blev sagt noget mærkeligt. Noget på et andet sprog, tror jeg. Og det var en dreng, der talte. Så jeg låste døren op for at bede ham om at gå ud på drengetoilettet. Og så døde jeg. Hvor stod denne dreng? Derovre ved håndvaskene. En af dem har aldrig fungeret. Ikke så længe jeg har været her. Jeg ved, om det ikke er der, at indgang til kammeret er. Luk op. Luk op. Virker ikke. Måske skal jeg prøve slangevisken. Luk op. Det virkede. Jeg har ham. Han havde pakket og var
til at flygte. Hvad er det? Jeg tror, at det er indgang til hemmelighedernes kammer. Ja, så behøver I jo ikke mig. Tudelue, drenge. Jeg må ud og varme min kost op. Du er ikke færdig endnu. Ned med dig. Nej. Kom, Harry. Nu gælder det. Jeg ved det. Ingen nøden, Harry. Harry, der er noget deroppe. Jeg tror, jeg besvimer. Så slutter eventyret, drenge. Ron! Sig farvel til jeres erindringer. Obliviate! Ron, er du kommet noget til? Ron? Jeg er her, og jeg er okay. Gå videre og find Ginny, Harry. Vent her sammen med smørhår. Hvis ikke jeg er tilbage med team, så... Nå, vi ses om ikke så længe. Defend you!
Defend!
Du sagde